Hej igen alle sammen. I dag blev det ikke Andys intro. Andys berømte intro, det blev min. Og jeg har lavet et rogue deck. Det sucks sikkert mega meget, men vi skal prøve mod Andy med det. Yeah, og vi spiller 3 kampe igen, og indtil videre har jeg vundet de 2 første. De to første bedste ud af 3. Jeg har vundet 1 kamp. Ud af 6. Ja, jeg er OP. Jeg ved ikke lige, hvor godt det fungerer. Det er en blanding af et control rush deck. Jeg lige ved, hvad det betyder. Ja, rush og... Nej! Nå. Nu. Perfekt. Perfekt. Du kommer til at se min start. Yeah. Pis. Anton, tjek min start ud. Er det ikke en perfekt start? Det vil jeg sige der. Perfekt ud. Prøv lige. Fordi jeg ikke har noget, og jeg skal have noget på bordet, så er du nødt til at spille en Defias uden at combo den. Det er en 2-2 for 2. Det er altså ikke særlig god. Hallo Anton. Hallo Anton. Så har du et Arcane Shoot. Ja, men det gider jeg ikke bruge, for jeg vil hellere have 2 andre beasts. Nå, men så får du det mindste clear board, så kan det mindste spille noget. Det her var sådan... Det kort, der reddede mig. Bananer, må jeg skralde dem? Din mor må skralde dem. Det gider hun nok ikke. Det lød faktisk meget klarere, end der var meningen. Anton er pervers. Din mor er pervers. Nej, hun er ej. Okay, tror faktisk, at det kommer til at virke okay. Det gør det ikke. Tak for lus i min numse. Ja, det var OP. Hvis det der er et ark, hvis det der er en, den der eksplosion ding ding, så bliver jeg galt. Alle bum. Farvel, 4 damage. Var det ikke bare dejligt, Anton? No. Man, så laver du selvfølgelig charge. Of course. Du er ond. Du er ond. Yeti. Ja. Banan Yeti. Hvad vil du så gøre? Vil du lade mig dræbe din King Mook? Der kom faktisk lige lidt lag der. No. Nå, det er bare på grund af, at du var der. Nej, du vil ikke lade mig dræbe nogen af dine ting. På grund af at din mor var der. Jeg tror faktisk, jeg vinder med det her rogue deck. Medmindre det her kommer til at turne det hele rundt. Lippes. Værsgo, sødt på den lort. Tak for lort. Sødt på den lort. Og den. Jeg vandt med mit new rogue deck. Yeah, det er fedt med at ses. Hvad? Ses i næste kamp. Jeg har givet ikke til at klippe i det. Vi går bare direkte ind i næste. Du er godt nok doven, du er. Ja. Det kan godt være, I ikke ved det, men lige nu så er klokken. Er snart 10. Shit, mand. Det er faktisk virkelig noget lort. Jeg kan ikke klokken, så jeg ved ikke, hvad han snakker om. Jeg er dårlig til sådan noget. Nej, jeg går først. Jeg vil faktisk gerne beholde den der. Men dem der 2 farveler. Det er da faktisk fint nok, det der. Det er da faktisk brutalt. Going for... Nej. Jeg har en god start, Anton. Okay, jeg siger kun det, fordi jeg ved, du ikke har nogen anelse om, hvad det er, men jeg starter med 2 Ethereal Arcanists. Gå væk med dig, jeg ved godt, hvad de er. Pik. Men jeg gætter på, at du ikke brugte den. Jeg kan sgu ikke spille dem.
Koster de ikke 5 mana? Nej, det koster OP Curing Thor Mage. Hej mukler. Okay, det er ikke. Det er ikke mukler. Men i secret. Det er Curing Thor Mage. Det er faktisk ret OP-kort. Det vil jeg faktisk gerne bruge den der. Det er bare bonale. Okay, så det har et eller andet at gøre med enten når dine ting dør, eller også har det et eller andet at gøre med, hvis jeg summoner en minion, så får jeg noget bøgsekæld i rumpen. Hvor summoner en minion? Ja, det har han gjort mange gange. Det er hun selvfølgelig også Hearthstone. Det var også der, hvor det var dumt, du ikke brugte din mana på at give din blot en banan, så den kunne dræbe en mugler. Det er der. Why do you cry? Det kunne også bare være den der. Og det var så et eller andet med, når jeg summoner en minion. Ved du hvad, Andy, den her video bliver altså kun på 2 kampe. Så må vi lige se, om der vinder, fordi at jeg har sgu ikke tid ellers. Den er lort, jeg ved det godt, men Ja, så er det jo. Så bliver det her ikke til nogen video. Det skal være 3 kampe. Nej, Ellers er det ikke fair. selvfølgelig er det fair. Jeg vinder jo alligevel de 2 første, som jeg plejer. Og hvis at der står 1-1, så er det jo bare godt, fordi så får vi jo battle win, kan man sige. Skål. Ad. Tag en damage. Oh my god. Man, jeg tog en damage. Nej. Ad. Nu kommer han så OP. Ikke så OP igen. Jo, han gør. Okay, så nu er det chancen. Please giv mig noget godt. Det var okay. Nå, men. Nå, Sands Steamman. Hvorfor Hvorfor gjorde du ikke det først? Fordi jeg gerne vil have en Yeti ud. Så Semi. Nå, hvis der er nogen, der ikke ved det, Sam, det er vores lille bitte gravhund. Din lille bitte gravhund. Det er familiens gravhund, men okay. Mig og Andy er ikke familie, hvis I tror det. Nej. Han er en bøssekal, og jeg er en, der spiger. Nej, det var det der. Jeg tror faktisk bare, det er fuldstændig omvendt. Nej, det er faktisk ikke. Nej. Ham der er mest farlig, samtidig er han ikke. Det Andy mener er, at Andy er i virkeligheden er til Malte, og ja. Nej, det er jeg faktisk ikke. What? Har du været for mig hele mit liv? Nej, det har jeg faktisk ikke, for jeg lever nemlig ikke. Blizzard. Nej, min stærkeste... I'm gonna force you with my Blizzard. Blizzard. Nej, come on, mand. Lad nu være med at være bøjse og give mig nogle flere kort, som jeg kan bruge til. Det hjælper ikke en skid. Dine øjne Det var ret fedt, hvis man kunne live-tab 2 gange, men det ville også være lidt for OP. Så det var ret fedt, hvis jeg kunne overleve det her, men det kan jeg ikke. Din mor kan ikke overleve det. Ja, det her bliver så en 2-kampes. En 2-kampes. Nej, det gør jeg. Andy, jeg overgår ikke til at skulle sidde. Så er det fordi, vi også skal filme den i morgen, skal klippe den ind i, for ellers har jeg ikke tid. Jamen, ham her. Altså indtil videre. Nå okay, vi har... Jeg vil ikke rendere den nu. Ved du hvad, jeg tager bare lige den her sidste video. Den her? Ja. Det betyder, at du tager den sidste kamp. Den sidste kamp, mente jeg. Og jeg har vundet de 2 første, som jeg plejer. Ja, det var og nu spiller jeg min shaman. Som jeg er lort til at lave shaman. Mirror match. Yeah. Light.
Jeg skulle til at sige, hvad jeg havde på min hånd, men det gad jeg ikke at gøre alligevel. Sig det nu Hold til fast. seerne. Nej. Jeg vil ikke have, at du skal vide, hvad jeg er. Kan jeg godt forstå. Nå kan du. Okay, jeg fik ikke noget godt, skal det så godt gøre. Ja! Kæft, mand. Det var nok det dummeste, du kunne have gjort i hele verden. Nu kan jeg spille den her uden at være bange for, at den bliver nakket. Nej, er du sikker? Ja, okay, det Er var du nasty. sikker? Det var nasty, hvis du kunne nakke den. Er du sikker? Nej. Whoops. Hold da fast, hvad gjorde jeg? Jeg er faktisk meget sikker. Dun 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 dun. Sig ring to dem. Dun. Armbound Elemental 4-4. Overload upgrade, motherfucker. Unbound Elemental. Frost bolt in your face. Frostbolt action. Ja, Shield bearer action. Ja, og Searing Totem action. Til at dræbe den her flippende flametøng. Yeti action. Yeti. Ew. Gad jeg sige. Hex. Mand, den frø der har 2 damage. Dust Devil. Det mest risikable kort i hele Hearthstone. Ja, men det kommer til at være det værd, på grund af at jeg kan tage din Unbound Elemental og din Flametong. Med det du gør et eller andet ved det, så vil du så gøre. Tak for lort. Godt skal. Nej. Jeg kan få en frø tilbage på min hånd, hvis jeg vil have det. Hvordan? Du ved, sådan nogle kort som der. En Youthful Brewmaster. Ja. Jeg kan ikke gøre en ski. Den her frø var engang en Dust Devil. Nu er den frø. Hvor virkelig er det værd? Er det værd at gøre på en 4-4? Nej, men den kan jo blive rimelig OP. Ja, altså. Kun Jeg vil sige, det er halv om halv. Det er på en måde et overload dæk det her, men uden Feral Striker. Jo. Lad os se, du kan godt dræbe den, så jeg gør bare sådan der, fordi den der vil jeg ikke. Ham her vil jeg ikke have, jeg skal dø lige nu. Sammy? No. Nå. En overload. Jo. Det var godt nok risky det der, Anton. Why? Jeg har alt det, jeg skal bruge. Nå. Så får det selvfølgelig ikke noget godt. Jeg har ikke de kort, jeg skal bruge. Jeg har 3. Nej, jeg har ikke 3 spells, men okay. Ja, bulle. Hvad er der, Sammy? Og det kan godt være, at I siger, det er dumt, men jeg vil godt bruge den der, så jeg kan buffe den her lidt mere. Bare for at være OP. Men jeg skulle have brugt min kodo først, og så nakket den med Harvest Golem. Men for blærs skyld, så lad os spille. Ja. Med Ancestral Spirit. Okay. Det er ret okay. Det er faktisk ret OP. Jeg ved om det så for Sludge Belton. Ja, det får både Sludge Belton og den lille tårn tilbage. OP. Og blæ. Og vur. Det der kan jeg godt lide. Det er ret OP. Man, det elsker jeg faktisk det der. Hold da fast. Det var ret fedt. Det er ret dejligt det der. Kommer så ikke til at redde mig for 5 skade, men det redder mig for at dø den der. Jeg sagde også kun det rundt, fordi jeg kan ikke gøre en skid. Spirits. Oh my god, Windfury OP. Ja, man, prøv at se en Searing Totem.
Skulle have givet den til Wind Fury, fordi så kunne den være OP. Så mutter, Sammy. My shield. Jeg kan høre din lyd rigtig klamt. Jeg Nå, glemte det. endnu en gang sejr, Anton. Jeg skal virkelig hjælpe dig med at lave nogle dæk, egentlig. Yeah. Ellers skal du bare spille mod Malte, så du har en chance. Han gider ikke spille med mig. Nå, Han skal væk. men vi ses. Ja, hej. Hej hej.